ting, jeg aldrig nogensinde vil forstå, når man søger job. Lad os nu sige, at du søger et job i Netto. Du har lavet en hidsig ansøgning, og de inviterer dig med ind til en jobsamtale. Når du så endelig sidder til jobsamtalen, så vil chefen kigge dig dybt ind i øjnene og spørge dig om det her. Nå, hvorfor kunne du godt tænke dig at arbejde for os? Og du ved bare, at chefen han forventer, at man siger, jamen det er fordi, jeg altid har drømt om at sætte mælk og varer på plads. Hvad for noget, mig? Elsket, hvorfor tror du? I need the money, G. Jamen helt seriøst, bro. De stiller dig spørgsmål, som om du skal sige, jamen det har altid været min drøm om at sige næste kunde i køen. Hvad for noget, mand? Hallo, jeg er broke. Jeg har brug for at spise. Jeg har regninger, der skal betales, mand. Ærligt, kom nu lidt.